For cirka 20 år siden lancerede BMW et helt nyt koncept i Danmark. Vi kaldte det for privatleasing. Dengang kostede en fabriksny BMW 5-serie 5.000 kr. Om måneden at lease. Og lige siden dengang har privatleasing været en stor del af Jan Nygaards forretning. Men hvorfor er privatleasing blevet så populær? For det første skal du ikke bekymre dig om din bils gensalgsværdi, når din bil skal sælges. Efter en leasingperiode returnerer du bare bilen. Samtidig laver vi aftaler helt ned til 12 måneder ad gangen. Det betyder en stor grad af fleksibilitet for dig. Der er selvfølgelig service- og reparationsaftale med i hele leasingperioden, så man undgår uventede omkostninger undervejs. Du betaler én fast månedlig ydelse. Din udbetaling er faktisk lavere end på en almindelig finansiering. Vi samarbejder med en god forsikringspartner. Det betyder, at du altid kan få et attraktivt forsikringstilbud, når du taler med en af vores salgsrådgivere. Vi rådgiver fra start til slut, og vi glæder os til at byde dig velkommen i vores forretninger i Hillerød, Lyngby og på Amager. På gensyn.